det bedste ved at studere på Aarhus Universitet, det er klart den her blanding af fagligheden sammen med det sociale, synes jeg. For mig der betyder det meget, at jeg har fået nogle gode venner, som jeg kan bruge i min fritid, men jeg kan også lave opgaver sammen med dem. Så den her blanding, den kan jeg rigtig godt lide.